Godt. Vi er ikke lydteknikere til hverdag, så vi må lige høre lidt. Vi taler om gaveprincippet, Helve og mig. Skal vi ikke sidde og finde på så meget, det er egentlig bare at fortælle vores egen historie. Fra 2003 til 2019, hvordan vi har arbejdet med gaveprincippet. Altså, hvis vi siger, vi kommer op på lidt senere, det vil sige, hvis vi tager 7 minutter hver sådan cirka for at holde tidsplanen, så vil jeg gå tilbage til 2003, hvor jeg... Det startede faktisk med en gigantisk drøm, jeg havde med Martinus, og derefter gik jeg i gang med arbejdet. Jeg har jo ikke kendt som Kai Martinus, og jeg har ikke, som Rolf for alle de andre, har ikke kendt Martinus. Jeg har kun kendt Martinus fra hans bøger og de drømme, jeg har haft med Martinus. Der har jeg haft over 10, hvor jeg er blevet ret guidet til at gøre det her, jeg har gjort, sammen med en masse andre mennesker. Men i 2003, der sker der simpelthen det, at jeg får impulsen på at lave udstillinger, og det handler om gaveprincippet. Og det vi sådan set gør i 2003, jeg var jo kommet i kontakt med Rolf Elving deroppe, og så var jeg kommet i kontakt med Tabu. Og så siger han, vi må se at lave nogle udstillinger. Derovre på væggen, der ligger et billede af en udstilling fra 1956, det år jeg bliver født. Der står, ja, den lille pige derovre, hende har jeg mødt, det er Lone Sarko. Hun siger, det var mig. Hun står der. Men jeg gjorde det. Gaveprincippet, det handler jo om, Helve vil sige meget om det, Michael vil sige noget om det, men jeg vil bare sige, hvad vi har gjort i ren praksis. Jeg tog 50.000 op af baglommen, og så lavede jeg et udstillingssystem, der var helt anderledes end det her. Men der stod altid, det var hvidt, og der stod det tredje testamente hele vejen hen i toppen, og alle folk troede, jeg var skudt i partiliv. Og især nogen inde på Frederiksberg troede, jeg var helt mærkelig. Og jeg blev fraudet rigtig kraftigt, og de meste min familie troede, de var bestyrtede. Der var massiv modstand. Men sandheden gennemgår jo 3 stadier. Total latterliggørelse, total modstand, og til sidst, det vidste vi jo alle sammen, kan jeg vel. Nej, det gjorde de ikke. De var ikke med. Men det handlede jo simpelthen om, at vi smed penge ind i det der foretagende, så siger jeg, okay, jeg kan ikke bare blive ved med at sende dig penge, vi må lave en fond. Så lavede vi fonden, det tredje testamente. Der var 4 mennesker, der skød penge ind i den, så vi fik en kapital på 125.000. Og så gik vi ellers i gang. Det første år, 2003, lavede vi 13 udstillinger, og så siden 2003 har vi lavet omkring 225 udstillinger udgående her fra Brøndby. Og så har Thor lavet en masse over i Sverige, startende i 2007, tror jeg nok, efter inspiration fra Sindal-udstillingen. Og det er alt sammen er kommet til os. Der har ikke været nogen lønninger, alt har været frivilligt. Og det mener vi, det er den måde, man kan gøre det inden for salen, for det er den eneste farbare vej. Og det vi har... Der kom pengene... Tage, jeg var lidt nervøs ved det til begyndelsen, så sagde Tage. Ved du hvad? Hvad var det, han sagde til mig? Du skal bare tro på tingene, så kommer pengene. Og siden er det væltet ind med penge til at lave udstillinger. Og hvis vi skulle regne det om, alt hvad svenskerne har lavet, hvad vi lavede i Brøndby, hvis det skulle regnes ud, jeg regnede ud for 3 år siden, det ville koste 17 millioner danske kroner i arbejdslønninger og materialer. Men det er jo bare rigtig arbejde, så det koster meget mindre. Men fordi lønningerne, det ville have været over 10 millioner for at sidde og have alle de designer og alle de folk til at lave det. Men det er fordi, det er frivillige arbejde, og vi giver det med glæde. Det er derfor, det er så dejligt at arbejde med. Vi skal ikke føre mega store, komplicerede regnskaber med alle. Så ja, og så kommer informationsbrosyren ind med Rolf og Søren Jensen og alle dem der i 2004-2006. Vi får lavet alle brosyrene, og vi får lavet et koncept, og så er vi hele tiden udviklet. Nu er vi hernede i Danmark udviklet til det her niveau, og det er uddelegeret over hele Danmark. Mange af jer sidder hernede og udstiller også i forskellige byer. Det er ikke os, der laver det mere. Hernede, vi er uddelegeret. Vi laver kun London og Brøndby. Og Frankfurt måske. Har jeg taget min taletid nu? Det tror jeg. så er vi nået til 2010, og så er det Helve, at jeg skal sige noget. Ja, du må også gerne lige supplere lidt. Ja, hvordan jeg så startede med, det var, at Jan søgte nogen til studiegruppen. Der sidder en del nede ved bordet, der med fra start af. Og ja, så blev vi jo så interesseret i, at der også skulle komme nogle foredrag og så videre. Og så der tænkte vi jo også... Det hvor Jans firma var, der var et lokale, og det var så hans firma, der betalte det. Så vi tænkte, det skal han jo ikke stå for, den regning. Så vi startede jo med at tage noget indgang på 50 kroner. Men det blev lidt svært for os, fordi vi var jo studerende, så vi fik det jo gratis. Så var der pensionister, de skulle jo have det billigere. Og så var det almindelige, de skulle jo være den 50'er, så det blev
Første gang vi holdt det, det blev et stort virvar af hvem der hvad og hvorfor og kø, og jeg ved ikke, kom efter. Så jeg tænkte, nu var vi jo begyndt at læse det ret meget, så vi tænkte, lidt med hjælp for Ejner, som også er i dag, jeg tænkte, det skal da gøres gratis. Der skal være en gavekasse, det skal gøres gratis. Så tænkte vi, det hopper vi ud i. Og så stolede vi på, at den husleje, der nu var, det ville blive betalt via gavemidlerne. Og det har det været lige siden. Så siden da, der har vi faktisk overhovedet ikke taget noget for noget med vores foredrag eller noget. Det har vi stolet helt blindt på, at der kom penge i gavekassen. Så det var lidt nemmere. Og vi taler meget i vores gruppe om forskellige ting med hensyn til gaveprincippet. Og der er ikke noget, der er ingen lønninger overhovedet. Alt, hvad vi laver, er frivilligt. Og det er lidt sjovt, fordi jeg er også selvstændig. Det er lidt sjovt, at jeg til hverdag, der er det jo forretning for mig. Jo, og der skal jo nogle penge ind. Så jeg har den del, og så har jeg den anden del her med i åndsvidenskaben i studiekredsen. Så det prøver vi at lære os selv og andre. Vi kan også sagtens ryge i. Hvis taler vi lige og deler rundt, og så synes jeg, det går meget godt. Det jeg også lige vil sige, det er jo, det rum dernede blev lidt for lilligt. Så tænkte vi, hvad gør... Næh, det var det ikke helt det. Vi blev smidt ud, ikke? Det var ikke. Det er fordi, at vi satte tre huslejer op til. Nå, det satte... 30.000 til 30.000, ja. Om måneden. Om året, ikke? Ja. Ej, det var sådan en lille til at smide os ud på en eller anden måde. Det var også fint, fordi så måtte vi jo tænke nyt, og så ved vi jo, at Martinus ikke sådan gik ind for foreninger. Det er egentlig noget af det eneste... For at komme ind og få noget i kommunen, så skal man være en forening. Men vi fandt, at der var en lille, sådan en lille, en lille, lille med klub. Altså, at alt er åbent, og alle må komme ind og høre, og studiegræsen, alt er frit og gratis. Derfor fik vi så rummet herover i nummer 1, og vi kan bruge det her en gang om året. Og helt gratis, og vi får lov alt det her udstyr og sådan noget, det er jo så fantastisk. Men det er simpelthen også af den grund, at vi overhovedet ikke tager noget betaling for noget. Det eneste bøgerne, det er jo så til kostpris, men det er jo også studerendes materiale, ikke? Så der er vi jo altså rigtig, det er vi rigtig, det kan lade sig gøre. Ja, så det, har vi jo fået, fik jeg lige ind for tiden, det må du da også godt sige, ellers du må godt sige lidt mere, men ikke, så gør jeg det der. Nu den nye verdensimpuls er så også blevet helt gratis. Og det er det sidste nye, og dem har vi ikke flere af, de er. Og alt, nogle gange så taler vi jo om, at der er lidt lavvande i kassen, når man så skal til at have det her. Så taler vi lidt om, at hvordan kan vi så, vi bliver simpelthen nødt til at stole på det, og da det her skulle, så var der penge til det. Der kom penge ind. Så vi bliver, nogle gange er vi jo også sådan i, kommer der nogen, men hvis der ikke er nogen penge, så er det fordi, vi gør noget forkert. Så må vi tænke nyt. Så men endnu en gang, det blev også sendt ud. Og det vi gør med, hvis jeg lige kan sige noget om verdensimpulsen der, det var jo blad, der havde kørt i, man kan godt høre, hvad jeg siger. Ja. Det kan jeg gemme. Verdensimpulsen, jeg overtog det efter Ruth Olsen, som, hvor hun havde spurgt 3-4 stykker, om de ville, og de sagde nej, og så sagde jeg bare, jamen så tager jeg det. Fordi ellers ville det bare være stoppet jo. Og vi lavede det om, og det vi gør, vi laver en ændring her til juni, hvor det bliver altid ved med at være gratis blad. Vi bliver meget inspireret af Ejner fra Aalborg, som I virkelig, han har erfaring i vegetarklubben, han har kørt i årtier, gratis mad til 30 mennesker hver uge eller hver 14. dag, og det er helt vildt. Og han har været kørt i Kosmos på Esperanto, han kan fortælle meget mere om det, han ved meget mere om det. Han er en helt stor inspirator, udover Martinus, for Martinus fortæller, at det er jo teorien, Ejner gør det i praksis.
og har årtiers erfaring for det, og det har vi bare kopieret ind på lystavlen. Sådan gør man det. Og jeg spurgte jo inde i det der kloge hoveder, det er egentlig fondsminister, den her skole kan vi køre, også køre, hvis den er 10 gange større, har de sagt i Danske Fondsforvaltning. Vi kan også køre, hvis den er 100 gange større, eller 1000 gange større. No problem. Vi skal bare holde os uden for momssystemet, og uden for alt det der med erhvervsstyrelse, og jeg skal komme efter dig. Det er jo oldnordisk. Tror jeg nok, Martinus har sagt noget om det der, de systemer der. Så jeg er meget glad for at være blevet redaktør på det blad. Det vi gør med det her blad, det er jo at tidsskrift, og vi har også tur kalde det, det egentlig hedder tidsskrift for det tredje testamente, Martinus åndsvidenskab. Når der ikke andre tør sige det, så tør vi sige det usigelige. Og det har vi gjort, fordi det skal jo hedde det, det hedder. Hvorfor skal vi kalde det noget andet? Og det der er med tidsskriftet, det er til sommer, så lægger vi et brev ved, at nu kan alle stadigvæk modtage det. Men vi ved jo godt, at statistisk så er det 80-20-reglen, der gælder. 20% de giver penge, og 80% ligger i hængekøjen. Så det vi gør, vi sender ud brev, og nu er det sidste gang, I får det, medmindre I sender, hvad hedder det, portoen. Hvis I bare betaler porto 250 kr. Om året, så får I det automatisk. Vi giver ikke portoen til jer gratis mere. Det koster 10.000 om hver gang, vi sender det ud i porto. Og se, danske kroner, 14.000 svenske, ikke? Eller sådan noget lignende, 13.000. Så det vil sige, at vi bliver ved med at lade tidsskrifter stå til rådighed, og hvis vi skulle få Ejner og inspireret os mig, og Helbert og mig, som er fonden, det tredje testamente. Vi har taler og brainstormer om det her, så det vi gør, hvis ikke der er penge i kassen, så laver vi bare ikke 3.000 i oplag, 2.000, og det vil vi sidste gang gå ned på 1.000, men de var væk på 30 dage. Så dem, der ligger nede på, så det var, vi skal ligge på en 2.000, så passer det nogenlunde med dem, vi deler rundt på messerne. Så vi giver dem væk, og så skal vi huske at sige det om bøgerne dernede. Vil du sige det? Om bøgerne? Vi er i gavemør i dag. Ja, vi er lidt i gavemør i dag. Så ja, vores, vi har fået en, vi havde en sponsor. En anonym sponsor fra en varme lande. Ja. Og det skal være løgn. Nej, det er lidt fra de varme lande. Meget ja, det varme lyder varme helt okay. Og vi har så tænkt på, hvordan vi gør det. Så for dem, der har brug for det, så kan I tage, hvad jeg sagde, 3 småbøger hver. Efter fritag. Og desuden, vi ligger der en bunke her, fordi gavekultur og gaveprincippet, det er noget, Martinus går ind for. Og man er mange ind for staten og siger, at tiden er ikke moden endnu. Nej, og 1600 var tiden er ikke moden til at sige, at jorden var rum. Men vi tør sige det usynlige, at jorden er rum. Og gaveprincippet eksisterer, så der ligger en bunke på 100 bøger dernede med gavekulturen. Nogle af jer har den i forvejen. Den tager jeg også. Det er nummer 4 bog, vi giver gratis. I tager det fra den bunke. Eller kan give til jeres venner, eller jeres børn, eller jeres kærester, eller hvem vi har lyst til. For gaveprincippet virker. Jeg smider bare ud af vinduet, så vælter det ind ad døren. Jeg tror, man skal sige tak til mig.